Hello and welcome to this video. Yeah, we're playing a Backrooms game, so yeah, I hope you enjoy. Yeah. Okay. Hvorfor kan jeg kigge rundt? WASD, left shift, sprint, jump. Hvorfor er der så mange controls? Det er bare så et Backrooms game. Det er fordi, der også er et kamera. Close, B to open. Oh my god. Hvordan fløjter man? Vent, B to open. Whistle på. Og sæt til at equip camera. Dude, vi skal filme det her totalt, mand. Oh my god, op! Oh my goodness. Oh, already collected. You already collected this up. Der er så lang tid Jo, hvad er det for partyløs? Like, uns. Hvor kameraet gør bare det her 10 gange værre. Ja. Men jeg beholder I på. Du skal bruge kameraet i en af levelsene. Jeg vælger bare ikke at have kameraet på. Vent, vi har stamina. Har vi det? Ja, jeg hørte mig selv sådan trække vejret hurtigt der bagefter noget tid. Den stige. Ladder. Tag den. Oj. Funny ladder. Jo, har nogen brug for at uploade deres telefon? Der er et stik lige her. Ja. Hvad er det? Bowl, der også et der. Ain't no way. Hvor fanden blev Patrick af? I don't know. Min graphics. This way? Vent, shit, hvordan så han en lygt frem? Flashlight F. Hvordan tager jeg kameraet væk, dog? That. Oh, I found an arrow. Hvorfor er kameraet så godt lavet? Wait, I'm lost. Vent. Det lavede Soul Award. Oh, hey. Hi. Hi. Oh. Det er et badge, det der. Gå ind. Hey. Cool. Er der nogen af jer, der har medbragt et kort? Jo, low-key, hvordan tager man kameraet væk? Who's saying hello? Okay. I heard you. Vent, er der nogen, der sagde hello? Ja. Nå, vi ses, dreng. Vent, hvad? Hold up. Hej. Hvad var det der? I'm out. No! Ja, jeg er død. Det kan godt nå. Jeg har misset om det var. Jeg er spectator, tror jeg. Eller hvad? Nej, jeg Nej, du vinder. Okay. I'm built different. Dude, jeg glemmer hele tiden. Okay, flashlight er F. Nice. F for flash. Yeah. For My ball. Wait, what? Jeg er bare foran jer. Rent hvis det er ikke en god idé at være foran. I kan bare løbe foran. Eller hvad? Okay, vi bliver ved med at løbe. Der er der bliver taget. Hvor sagde du det, Patrick? Patrick, kom lige tilbage. Patrick, ja sådan. Hvad er i midten, der dør først? Nej. Oh my god. Oh my god, new room guys, I found a new room. A new room. Hvad sker der, Patrick? What is that? Funny. I found et eller andet. Hvad er den der lyd?
Jeg tror et eller andet fandt mig. Ja, det kan du godt sige. Hvorfor? Hell no. Den døde. Ah, what the? Hvad har vi her? A or D to rotate. Hey, gutter. Hvor er I henne? I don't... Ew. Jeg er fanget. Jeg er literally fanget. Jeg er literally... Jamen det er godt, du kan holde den beskæftiget. Kan nogen af jer huske... jeg fandt udgangen. Jeg drukner. Du fandt udgangen? Ain't no way. Yeah. See you later, boys. Du kan ikke bare efterlade os. You can't leave us. Well, du kan se, jeg kan. Nå, det kan jeg rent vist ikke, bro. Jeg ved ikke, hvor fanden du er. Hey, jeg fandt en orb. Mange tak. Well, jeg fandt en udgang. Jeg har fundet en udgang. Jeg vil ikke finde noget, jeg allerede har fundet. Ja, for jeg har lige gjort det. Og jeg er bare build different, så jeg bliver teleportet. God damn it, my head. What's going on? Zoinks! Soink scoops. Vent, er vi separated? This doesn't look too good. Jeg er blind. Oh my god, bunny. What does this mean? I don't know. Nej, Victor ved, hvad det betyder. Ja, det betyder det der. Er der et ræb? Jeg bruger kameraet. Du flip! Jeg bruger ikke kameraet. Så er han død. I'm dead. Man, I'm dead. Hvordan overlevede vi det der fald der, er mit spørgsmål. I don't know. Keep clear, Den er fire blind. exit. Kan jeg ikke se noget. Okay, jeg vil gerne... I want out. Jeg har sgu da spillet det her før. Ja, Ja, det er det, vi siger. men der kommer updates til det. Der kommer flere maps. More content. God damn! God! Get those cheeks away. You know what, you can keep it. Damn, min karakter ryster. Prøv lige at kigge på lommelygten, når den er tæt på. Er det bare... Sonks. I reddede rent faktisk lige mit liv der. Vent, der er en I am unstoppable. Det var bare gennem dig. Jeg kan ikke lide det her. Hvad er vi her? Key. Watch out, key. Hvad siger der? Okay, så keyen er i en af drawersne. Den sniffer, dude. Aha, you can't get me. Boy, what the hell? Ja, jeg har fundet en key. Nice. Found a key. Vent, man kan gemme sig i skabene. Måske man gemme sig for noget, der er blindt. I don't know. Du er ikke så gemt, Patrick. I wonder where... Den monster er bare sådan, I wonder where he is.
What the fuck? I don't like that. Den lavede lige stickbog-dansen, altså. Den gav bare ikke en fuck længere. Hvad hedder den Hvad laver du deroppe, bro? Jeg fløjter. I see. Hvad skal vi bruge nøglen til? Hvor skal vi hen? What? Hvorfor slog den mig ihjel? Okay, nej. Hvad? Victor, du havde nøglen, ikke? Jo. Nah. Jeg har så ikke nøglen med. Imagine det bugged. Jeg hører en nøgle. Ew. Jeg fandt en nøgle. Found the key. Nu sniffer du efter mig. Det passer. Nah. Hvad laver bro, altså? Er der et sted, hvor nøglen skal hen? Hvad laver du? Fuck af, Patrick. Den stiger mig bare straight face, altså. Nope. Det er hvad du fortjener. Det er sandt. Vi har sgu da nøglen, skal vi ikke bare skedaddle? Jo, men vi skal finde 2 mere. What? Ja. I didn't know. Well, now you do. Yep. Hvor er den henne? Respawn. En til key. En til key. Perfekt, kom. Yep. Hey, hvor ser du den bare? Respawn. Jeg tror ikke, I den er found der out. længere. Jeg kan samle op keyen. Har du flere keys? I have maybe only 1 life left. What is it doing? What the... Hvad, skal vi nu finde en til key? Altså, jeg samlede op den key, du havde. Jamen, så tror jeg ikke, vi behøver at finde en til. Åben. How do I open? Den midterste er åben. De 2 ude i siderne. Ja, det larmer så bare slet ikke, det der. Oh shit, han er hurtigere nu. Jeg tror ikke, den er glad. Hvad får du til at tro det? Hvorfor jiggler den sådan nogle gange, altså? Boys jiggly. I like my cheese drippy, bro. Altså. Nej. Hvor er den henne? Sådan midt ude i det hele. Found out. Hvor stod den bare og kiggede på mig? Inde i de der rum der, jeg har fundet sådan 2 knapper nu.
knapper? Ja, altså, inde i de der forskellige rumme. Der er sådan røde knapper, man kan klikke på. Huh. Neat. Jamen, jeg er den eneste, der laver noget. Åbenbart. Men jeg har også klikket på en knap. Jeg har ikke klikket på en knap. Jeg gætter vel, jeg er left out her. Så det er sandt, der er den useless på holdet her. Simpelthen. When the good heavens is the button here. Oh my god. We're sniffing. Bro is not... Er det mig, der er blind, eller er der ikke en knap herinde? I don't know. Men måske er knappen ikke inde i en af rummene. Måske er den sådan... Udenfor. Der er 3 knapper, jeg klikker på nu. Jeg ved, hvor mange knapper man skal klikke på. A lot. I hate this. Og hey Patrick. Jeg tror, der er en knap inde i det rum her, jeg kan bare ikke finde den. Er der igen en knap, der så oppe et eller andet sted? Er det her en knap? Nej, det er sådan en... Hvad er det her? Og jeg tror ikke, det der var en knap. My heart. Hey, kan en af jer komme herind og hjælpe mig? Med hvad? Lede efter en knap. I mean, Jeg kan simpelthen ikke finde den. jeg gad godt, hvis jeg vidste, hvor fuck du var. Den anden vej. Oh my god. Hvorfor fløjter du? Hvad for en knap herinde? Nej, vent, vi så lige nøjagtigt samme sted sidste gang. I don't remember that. Nej, der er ikke nogen knap herinde. Sikker? Hvad fanden skal vi så? Har ikke nikket på alle knapper. Hvor... Jeg undrer Nikket mig... på alle knapper. Vent lige. What is this? Okay, herinde der er der klikket. Altså, Som en rundt, det her. monsteret er bare sådan væk, så nu kan vi bare sådan løbe rundt. Det er altid nice. Ja, der. Jeg tror ikke, det var sidste knap. Dammit. En af dem gemt sådan en skuffe. Nede i en skuffe. skuffe, så vi skal også Ja. lede i skuffer nu. Oh hey. Ja. Kan en eller anden lige tage telefonen? Hvilken telefon? Det er telefonen, der ringede. Hvilken telefon? Jeg har ikke hørt nogen telefon. Der var lige en telefon, der ringede for sådan få sekunder siden. Nah man, you tweaking homie. Nå, jeg hørte den også. You tweaking homie. Men så. Men nej, okay. Den siger, der er 2 knapper, og så en nede i en skuff. Det er det, den viser på billedet. Jeg tror, vi har alle knapper. Jamen, der er meget mere end kun 2 knapper, kan jeg så sige. Den er tilbage. I see. Hvad nu hvis det er, at vi så... Nej, men den sagde, der var 3 knapper. Fandt en. Nice. Og button. Der er en med. Pas på, Victor. Lige bag dig. Victor, Du den can catch me. Hvor skal vi hen nu? Jeg hørte bare sådan der. I don't know. Måske skal vi gå tilbage. På den søger jo også stadig det sted. Det tror jeg ikke. Jeg prøver at gå tilbage og lede. You do that. Men så går du på den der efter dig. Jeg
tændt på en knap der, når jeg også tændt på en knap her. Medmindre hvis de slukker igen, det gør I de. swear to God, jeg hører en telefon ringe. Du er bare schizophrenic, du. Phew. Gulp. Nu må den næsten gemme sig i det der rum, der hvor der vi ikke kan finde den i. Der fandt jeg den herinde. Der var den i skuffen lige her. Ja, det er det rum her, vi ikke kunne finde noget inde på. Det er bare, at den ene skuff der er åben, men ikke andet. Oh my god, lige snart vi finder det, ikke, og så kommer vi til at føle os så fucking dumme. Du kan ikke se mig, du kan ikke se mig, du kan ikke se mig, du kan ikke se mig. Vent. Du kan ikke se mig. Vent lige. Hvad er det der er åbent? Er det en dør, eller er det noget, der er åbnet? Det er toilet. Maybe it's in the toilet, or exit. Præcis, så hop ned i toilet. Ja. The sewer pipes it is. Altså det er jo the back rooms. Det kunne sgu da godt være. Hvor hørte jeg nogen banke på? What? Ja, det er bare dig, der er skizofren. You dare use my own tricks against me? Yes. Det her er ikke... vent, der er et toilet. Det er nogle... Ja, okay. Ja. Normal toilet. Ja, simpelthen. Det er det da. Det er helt normalt. Super normalt. Altså, jeg Ja, synes... ja. De bliver også rigtig normale, lige snart du vender dem rundt. Okay, ved du hvad, jeg prøver at gå tilbage ned ad hallen. Hey, vent, tror jeg egentlig, det kunne være den der fire exit, der var jo i starten? Det er det, jeg tænker sådan noget over i starten-agtigt. Let me see. Jeg hader virkelig, hvordan den løber. Pas på det fløjt. Nope, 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 nope. Den hørte os. Han gør... ja, okay, der er fire exiten. Oh my god! Patrick? Patrick? Vi Jeg finder hurtigt vejen ned. svenske. Peak lommelygte. Det var en lille Ja. svenske. Den her lommelygte, ikke? Den redder liv, det kan jeg godt sige dig. Jeg Jeg tror, den mangler nogle speedrunner de her AA-batterier. trapper her lige nu. Jeg tror, den her lommelygte mangler nogle AA-batterier for real. Bror, jeg har lige speedrunnet de her trapper. Jeg kan ikke se et skid. Hvor er jeg? Hey, Hjælp. gennem exit. Oh my god, light. I see the light in your room. Jeg kan ikke huske mig sangen. Hvorfor kravler vi ikke bare ud af vinduet her? Victor. To go even further beyond. Try and stare into the window. That's really funny. Hello. Er der bare sådan lamper, der først kommer her? I don't know, bro. The back rooms. Hvad er det herovre? En så lang gang. Du løber ned den, jeg prøver at løbe. Nej, jeg tror bare det er tilbage til starten. Der er en vent her. Hvis du løber Among Us, Mimikas. Me when I'm kinda sus in Among Us, you know, when I'm the imposter. You know, when... Nah, never mind. Sådan. Ja. Hvis jeg ikke kun havde et liv tilbage, ikke, så ville jeg slå mig. En vej op. Hooray! Hvad har vi her? Vand. Water. Wow. Wow. Nu er det jo okay. Jeg får sådan nogle pipes. Nogle pipes? Ja, Nej, vent, det er en maze, bro. er det det? Ja. Altså, jeg mener, map-designet er cool, men...
Jeg må godt nok sige, at dem der har lavet mesten har fandme været dårlige til det. Hvor blev Patrick egentlig af igennem det hele? Han så nok bare selv over i spawn. Vent bare på at blive teleportet. Yes, det her hint her giver meget hjælp. Du er ikke Michael Jackson, bro. Hvad? Du burde se min skærm lidt. Patrick, kig lige på Victor. Victor tror virkelig, han er Michael Jackson. Hvad snakker I om? Ikke noget. Ikke noget. Got you. Victor, prøv lige, Jeg tror, Victor, prøv lige at gå bagud. Sådan, til siden. og Patrick. Nå, jeg venter lidt, det var det her sted her, som var der ikke virkede sidst. Der ikke virket. Ja, du kan ikke komme videre herfra sidst. Well, Ellers var det bare os, der var også så dårlige til at finde exiten. Gør man kan godt komme videre herfra. Imagine Creators er bare fumblet så hårdt, at man ikke kan. Split up gang. Split up, guys! Og vent. Og hvad, vi splitter faktisk op. Hvad, der er wallhacks, hvis der er, man sådan kigger gennem stenen. Gud, jeg hører et eller andet. Og vent lige, der er et note her. Ah ja, det er ikke concerning. Der var sådan en, der har en lommelygt. Og så er der så et creature med et hul som ansigt, der kigger på ham. Jeg tror, ham med lommelygt. Jeg tror, du er i spawn. Nej. Okay, måske er jeg rent faktisk. How do I get out of here? Okay, der er en måde til, at man kommer ud herfra. Bare kram en væg og følg den, indtil da du slipper ud herfra. Det lyder som en idé. Okay. Eller bare lad Patrick gøre det hele. What is this place? Det kan være ikke noget så langt. Jeg er bare god til at gøre det ikke. Kan du lide det? Prøv at se. Men der er ikke bag. Ja, vi kan se bag. Kan vi få det til det? Nå, jeg skal det her. Okay. Kom med, sejt. Nå, vi tror, det er bedst. Så er det der, der er. Så, der er lidt fælder. Her kan se slutningen. Mine ører. Det der skal jeg skrue ned for. Mine ører. Jeg kan stadig kun spectate. Wait, what? Nej, bare giv det et sekund. Bare giv det et sekund. Jeg kan spectate Patrick. Jeg har ikke 40 Robux. Ain't no way, de gør det der. Patrick, du har vel 5 kroner på kortet? Og han er spawner. Og han er spawner. Og vent, jeg kan ikke høre Patrick. Nej. Sådan der. Jeg skal se en eller anden video, Okay. der viser på skærmen lige nu. Bowbox. Hvad har vi her? Nej, det er et puzzle. Victor, your favorite, it's a puzzle. RBG 1, 2, 3 2R 3B. Where's everybody at? Det tog os meget lang tid at få gjort det her, så jeg sætter bare noget musik på og speeder det op.
Det er det, som det var før. Koden er 58, 58, 94. 94 stod der. 74, 94. 58, 94. 58, 94. Yep. Ja. Bror, jeg ved ikke, hvad jeg ikke også, men det her var sindssygt nemt. Sindssygt nemt. Det er slet ikke begyndt, vi brugte sådan godt og vel 20 minutter på det. Igen. Er der en labyrint igen? Nå. Så tager jeg... Nope, okay, jeg har allerede fået en forkert vej. Jeg har fundet 2 forkerte veje. I found the ladder. Nice. Oh my god. Jeg har en forfærdelig directional sense. Hvorfor kan man ikke rejse sig op? Bro, jeg er lige gået tilbage. Okay, jeg er ude af mappen. Du er ude af mappet. Yep. Vent. Hej Victor. Hey Patrick. Hvordan fanden kom du derop? Umiddelbart så klitcher jeg mig igennem mappet. Hvor er han nu? No entry. Hold on. Brother, jeg kan ikke klitche mig ind igen. Altså, lige snart der er en dør, så kan du vel komme væk derfra. 4, 8, 4. Hey Patrick. Nej. Nej. 4. 5. 6. Hvad nu hvis det er den samme kode? Kan en af jer huske koden? Var der ikke 58, 94? Nej. Jeg tror at det starten var 58 et eller andet. 90. Der er en bog her. Respawn. Nå, det detailer bare levels, nu tror jeg. Hvad? 0. Fire, 8, 4. Prøv at skrive det ind. 0, 4, 8, 4. 0484. Ja. Nej. Og hvad der er en til bog her. Ja. Sander, er du klar til at skrive tal ind? Ja. Lad os starte fra starten af. 1, 2, 4, 1. Ja. Var det det? Jeg har skrevet 1, 2, 4, 1. Ja, det er 4 cifrede koder. Nå. 5, 7, 2, 3. Jo. Perfekt, det var den anden. Det er da altid en relief. Hey, Nico er muted. Yep. Yep. Kom Jeg tilbage. ved ikke, om de er færdige med mig, når jeg laver nu. Ny computer. Paper. Waiting for command. Det var let. Hacker man. Jeg klikker på Y. Hvad så nu? Opening term. Hey. Nej. Hey. Vent, den er derovre åbnet. Yes, en væg. Wall. Jeg spiller 40 Robux. Hvilken bog er det der? Det er den der, jeg læste koden op fra. Der er mørkt. Ja.
I don't like this. Camera mode. Camera mode? Hell no. Jeg gør mig lidt. Hey. Hvad så? Oh, I don't like that picture. Ew. Swings. Skal vi holde os sammen eller separate? Mere content. Separat. Nope. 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 Mm-mm. Mm-mm. I don't like this. Hey. Jeg hører bare sådan ens mave sådan rumle eller et eller andet. Og jeg skulle til at gå ned ad en gang, så gad jeg ikke det shit længere. Det var temmelig højt herovre. Du ved, måske burde vi splitte op igen, du ved ikke altså. Okay. Nej! Alright, passer jeg besluttet. Husk nu, 2 mod 1 er altid et godt valg. Med mindre det er en literal dæmon. Okay, jeg gætter hvad, vi skal gemme os ind i skabene, hvis den er her. Jeg synes bare, vi skal fortsætte den vej, som... Vi fortsætter ikke den vej i hvert fald. Lad os prøve at gå til venstre. Hvad med nej? Lad os ikke gå til venstre. Hvem vil hvis det er udvejen der herovre? I don't like this one. Hørte du også det? Nej. Hvem snakker om udvejen? Jeg hørte en pige græde. Nå. Nope. Jeg kunne ikke lide, når det er hende der, hun græd. Hvad snakker du om? Jeg hørte en pige græde. Hvor blev du af? Hey, jeg ser lidt mere end kun en pige græde. Hvad ser du? Bare lidt mere. Du efterlod mig. Oh my god. Den går forbi mig. Eller hvad? Brother. Oh my god. Nah. Dude, den er hen hos mig. Bare, jeg gætter vel, det ikke giver dig noget comfort. Den er hen hos mig. Du er fri til. Jeg har mistanke om, at vi skal derover. Og hvor er derovre hen hos mig? Ja. Well, jeg kan ikke gå ud af skabet lige nu, på grund så bliver jeg helt munket, altså. Please sig, at den ikke tjekker skabet. Oh my god. Nah. Jeg kan bare se den gå derovre. Jeg kan se den i skyggen. Så se, jeg tager lige hurtigt en pispause. Så se. Jeg er tilbage. Men kald mig labyrintmesteren, på grund af at jeg er bare legende til det her. Wow! Jeg ved ikke hvad der skete, jeg løb fra et eller andet. Ja, jeg var ude at pisse, så jeg ved heller ikke hvad der skete. Jeg håber ikke noget der vandt, jeg ved ikke med jer. jer. Så vi tager mig labyrintmesteren, ikke også? Så siger han tager svømmeturen. Ja, 100. Jeg har aldrig fundet vejen til enden af labyrinten. Light. Hvad sker der for det her lys her? Spørgsmål. Er det der? Hvad har vi her? Et hul. Og man kan gik i vand, og så blev den super mørk på grund. I don't like that. Jeg tænker, jeg tager det badebassin, hvor der er alle mulige pile på. Jeg har ikke brug for lys denne her gang. Hvor jeg er smart nu, ikke?
Og jeg tager kameraet sådan, så jeg kan zoome. Okay, tag Hey, jeg tror ikke du har brug for kameraet, Sander. Til at se monsteret. Hvad så? Jeg tror ikke du har brug for kameraet til at se monsteret. Så jeg gad faktisk gerne udforske herover. Vent, der er nøgler på skabene. Er det det? Jeg fandt lige en nøgle på en af skabene. Okay. Cool. Hvem gjorde noget? Jeg fandt en nøgle og gik igennem en dør. Jeg er meget glad for at du gjorde det, på grund af den løb efter mig. Men var det slutningen? Er det det level? Åbenbart. Hvems TikTok er jeg kan høre? Nikos. Welcome to IKEA. This is the storage room. Now do a flip. Do a backflip over the edge. Do a flip. Vent, det er et vindue. Keypad. Kode. Vent. Orange, grøn, cyan, purple, red, white, brown, yellow, pink. Det er en kode. Hey. Ja, orange, pink, rød, blå. Orange, pink, rød. Blå, sagde du? Ja. Nej. Hvad fanden? Altså, er det så en mørkeblå eller lyseblå? Mørkeblå. Jamen så er det purple. Orange, pink... Ja, vent. Sådan der. Very nice. Det giver mere mening. Min K-ben. Jeg får et skivechok over det der hver gang, mand. Hvad? Over når du løber. Ja. Og så lige pludselig bare bliver mørkt. Jeg ved, du skal bruge dit K-ben hen. Hvor? Lige der. I see. Jeg kan ikke se noget. Sådan der. On Berber. Gaming. Hacking. Don't you wonder what's inside? Hvad venter ind i en sky? Nej, det har jeg ikke undret mig om. Opening gate. Hvad er der her? Jeg tror en gate blev åbnet. Jeg har bare det gør den også. Hej Sander. Jeg er lige bag dig. Hej Sander. Jeg er lige bag dig. Kan I også høre det der gå? Okay, hoppen er meget lav. Hvor skal vi op af? I don't know. Kom tilbage. Hej Sander. Hvad skete der, Victor? Ikke noget. Intet? Absolut Ikke noget. Intet? Nej, Ja, der skete ikke noget. Alt er cool, alt er fint. Ja, der skete ikke noget. Hvor blev Patrick af? Okay, hold da op, han er langt frem. Der skete absolut ingenting. Det hjælper heller ikke til at blive mørkt, når det er, altså. Hvor skal jeg hen? Hey Sander. Prøv at gå derned og kigge på den computer dernede. Fuck dig, Hvad var der på den? Der står bare you're an idiot. Nej, Sander, prøv at kigge på computeren lige der. Vi nemlig også, vi kigger ikke i chatten, og vi spiller ikke også? Hey Sander. Hvad sker der i chatten? Ikke noget? Sander,
Prøv at kigge på computeren lige der. Du har også kigget på den, altså. Ja. For at være seriøst, det gør også Patrick kigge på de fleste af dem. Ja. Who's the true idiot? Det er spørgsmålet. Wow, trippy. Patrick, hvilke quest er du på vej over til? Min Patrick, inden du hopper nogle veje med, må du tage nøglen. Jeg kan ikke se noget, det burde ikke også. Det var mere en lyst end lys. Bro, hvad er det der for en sidequest, I er på vej over mod? Oh. I saw that. Welcome to the afterlife. Welcome to the internet. Have a look. Okay. Have a look around. Jeg har ikke Nej, Patrick, copyright. Ja, copyright. Det er copyright, hvis man selv synger. Man skal bare sådan have virkelig store voice cracks. Bare sådan... Ja, så kan det gå ind under et remix. Ja. Nu så. Mener, jeg tog den nøgle der, ikke? Jo. Måske klik på låsen op på den. Det er wonky. Givet hvad den er nøgle, der er så tid for. Jeg må gerne se, det er rimelig episk gameplay, det her. At de begge to, der står og filmer døde. Ja. Vi kan også Hvor bare cutte sød. den her part ud, når det er, hvis der vi respawner. Ja, vi Who would døde never aldrig. died. Ja. Patrick, gå tilbage. Højre bund. Ah. Smart. Og der er en ny nøgle. Hvorfor er de der borer der så fucking lys? Den nye nøgle er nok til den gamle der. Just du. Nej, wow! Nej, yes, det ser sikkert ud. Det er godt, Patrick kan finde ud af at lave parkour. Ja, der er en knap Button. lige fremme. Hvis du falder på det sidste stykke, der ikke også, der handler om at gå lige ud. Whoops. Whips! Ja, jeg elsker også bare at ikke kunne se. Så er der bare lige at spectate mig. Hey, wow! Hey, yo! Nah! Hvorfor er du sådan op på mine skuldre? Altså, Men prøv at se, hvor vi er henne. Oh boy, what the hell? Behind the scenes altså. Hvad er det her sted, altså? Så du kan reset. Jamen, jeg kan... Nej, Patrick Nej, kan ja. reset. Ja, det går an. Falder bare om og dør. All players are dead, resetting the level. Also, You cannot respawn unless everybody is dead. But we Ja. are. Hvor god idé var det? Men vi er alle sammen døde. What is it fucking... What? We Bare are som det var dead. det escape af, og så reset selv. Vent, skulle du have død til en entity eller et eller andet? Why am I walking like that? Måske er det på grund af, at vi sidder inde i spectate. Måske. Og tryk på leave op på toppen, så kommer I ud af spectate. Ja. Alle sammen trykket på leave. Ja, men ikke stadigvæk ikke. Nej.
Why am I walking like that though? Altså. Det er godt klart, dreng. Nå, men det var den video. Ja, altså, det var cool alt det, så vi står bare recording her nu, ikke?